At miste sin bedste ven og kæreste på lige knap og nap 2 minutter, det er det hårdeste, jeg har prøvet i X'en The Beach. Nej. Den er bare høj, nær. Det er tidligere morgentablet. Du kunne godt lige have givet mig en time mere. En ex er på vej. Regitze, Marco, Sara og Jeppe. I skal på stranden. Jeg er mega presset, fordi at jeg føler, at det går godt med Jeppe og jeg. Og hvis det er min eks, eller det er Jeppes eks, der kommer ind, så er det totalt ødelagt. Vi mangler en dreng. Vi mangler en dreng herinde. Så er det en af vores. Det er lidt irriterende, at Sara skal med på stranden. Det betyder, at hendes eks kommer ind. Det betyder selvfølgelig også, at min kan komme ind. Så det vil jeg helst slippe for. Lad os håbe, det er Markus. Farvel. Ja, ja, selvfølgelig. Det håber jeg da. Vi ses senere. Det ved jeg. Det ved jeg. Og... Nå, lad os så smutte for solen der. Held og lykke. Skal I med, dumme dummer? Ja. Nå, guys. Er vi klar til det her? Nej. Nej. Det værste, der kunne ske lige nu, det er enten min eks eller Jeppes eks kommer ind. Men det kunne også være virkelig slemt, hvis Emilie røg eller jeg ryger. Skal vi skål? Ja. Skål for en dårlig dag. Skål for en god dag. Jeg er rimelig nervøs lige nu, og vi må sampede med håbe, at det er Markus eks, der er på vej. Fordi så kan jeg måske lige gøre Sara lidt nu og få en date. Hvad med Oliver? Bliver han skiftet ud så? Hvis det er Olle? En af dine gode ekser. Nu så jeg kysse hinanden farvel. Nej, ikke lige nu. Jeg kan slet ikke, være i mig selv. Hvad fanden siger den satan? Det var da tidligt. Ja. Åh nej. Nu sker der noget uventet. Nu kan det godt blive grimt, det her. Åh nej. En eks er lige nu på vej ind i villaen. Nej! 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 Hvad? Nej! Nej! Det er simpelthen så dumt. Hvad? Det er en af vores ekskærester, der er gået ind i villaen. Nej! Rød alarm! Vi står det forkerte sted! Med i dag! Så var der god stemning. Nej, det er fucking... Det er løgn. Skål på 2 piger. Nej, det er løgn. Skål, venner. Så er det en af vores ekser, der sidder her, når vi kommer tilbage. Ja, det er lidt forvirrende, det her. Stop. Jeg kan ikke her. Shit, mand. Jeg tror, der er nogen, der skal hjem nu. Er klar? Nej. Så er det slut. Marco, din tid i ekserne viser forbi. Sig farvel og forlad stranden. Nej. Nej. Jeg forstår det ikke. Der er mange andre inde i den villa, der er meget længere fra kærlighed. Der er meget længere fra fis og ballade, så jeg fatter det ikke. Ej, jeg får stress. Ej. Vi ses, Mulle. Nej. Det kan jo ikke være rigtigt. Nå, gamle jas. Held og lykke. Det er ikke det sjoveste at sige farvel til Jeppe. Jeppe og jeg har brugt 90% af vores tid herinde på hinanden. Altså, vi har jo nærmest været kærester, så det er lidt sørmodigt at skulle sige farvel. Fuck, hvor bliver det lort. Det kan jeg ikke mere. Ej. Fuck, jeg kan ikke forestille mig. Nå. Ja, fuck, vi ses, venner. Ja, god nu med dig, mand. Vi ses, Marco. Skal vi hilse Emilie eller noget? Åh, ja. Jeg skal nok opdække et eller andet godt. Ej. Det er pisseærgerligt ikke at kunne sige farvel til Emilia. Der var måske lidt mere fra min side af, end jeg egentlig har givet udtryk for og fortalt hende. Jeg kan godt mærke nu, at det ikke er skide sjovt, at det ikke skulle se en igen. Nå, sikkert en lort dag. Jeg kan mærke, at jeg bliver faktisk mere rørt, end jeg troede. Det føles bare forkert. Det var ikke det, der skulle ske i dag. Faktisk hårdere, end jeg havde forventet at sige vel til Marco. Det rammer mig. Vi har været utroligt tæt inde i villaen, og ja, det bliver bare ikke helt det samme uden ham. Nå, han kommer jo ikke til at drikke det her alligevel, kan man sige. Kommer der stadigvæk en eks, eller hvad fanden er, der sker her? Jeg er også i tvivl. Kommer der en mere nu, eller hvad? Nu begynder jeg at blive nervøs for, det er os, der skal afsted, altså. Ja, der smides forrøen mere også.
Ej, okay. Stop. Okay, vil du læse sig? Ja. Værsgo. Okay. Er du klar? Nej. Ja. Sara, din tid i X on the Beach er forbi. Nej! Du vil også forlade stranden. Nej! Jeg synes bare, det er svært lige nu. Ja. Jeg kommer til at savne altså alle menneskerne. Ja. Nej. At miste sin bedste ven og kæreste på lige knapperne op, 2 minutter, det er det hårdeste, jeg har prøvet i X on the Beach. Helst lige Emilia, og så bare sige, hun betyder alt for mig. Ja, jeg skal ikke sige det til hende. Kom, det kan jeg godt sige farvel til mig over. Det kan jeg da også godt. Jeppe, jeg er jo tydeligvis blevet virkelig glad for Jeppe. Ellers havde jeg jo ikke stået og grædt. Men jeg havde ikke lige regnet med, at det var så meget, jeg følte. Så det kommer virkelig meget bag på mig. Jeg håber bare, at vi kan finde sammen igen, når han kommer hjem. Ja. Ses, venner. Alt det, der er sket derinde, det betyder meget for mig. Og jeg har åbenbart også fundet en fyr, jeg synes er vildt sød, og det kommer også virkelig bag på mig. Så ja, det hele bare... Jeg tror, det kommer lidt som et chok for mig. Altså, tror vi stadig, der kommer en? Ja, det kan jeg også lige gøre. Jeg tror, det bliver lidt halvtomt at komme ind i villaen igen. Man kan godt blive lidt ensom derinde. Jeg er sådan generelt tit alene, så... Det er lort. Men hellere dem end mig, kan man jo sige. I'm still standing, som Elton John sagde det. Hvor lang tid skal vi sidde sådan her? Jeg ved det ikke. Jeg gider ikke at sidde her længere. Jeg vil faktisk bare gerne hjem nu. Til de andre. Så ikke hjem. Jeg vil bare gerne hjem til de andre. Jeppe. Ja? Det gider jeg ikke der. Ej, jeg er sådan, jeg ryster. Jeg kan ikke det her. Men jeg har ikke lyst til at læse. Nej. Jeg tænker, du tager den. Ja, hvad den mand? Men kan du ikke det? Jeg kan ikke være den mand. Nej, det kan du ikke. Du er også spil. Nu sidder vi kun 2. Nu er det enten mig eller Rigitte, føler jeg. Nu må der komme en lektor med vandet. Vi kan ikke bare sidde her. Rigitte. Din tid i X on the Beach er forbi. Sig farvel og forlad stranden. Jeg er ikke særlig godt med, at jeg skal forlade X on the Beach. Jeg troede, at det skulle være længere, og det var det desværre ikke. Nej. Det gør jeg. Det er jeg ked af, rigtigt. Det er mega hårdt, at det bliver reddet fra mig. Jeg havde håbet på så meget mere. Ja. Det er ikke sjovt. Det var ikke nu. Faktisk, det bliver kedeligt for dig, Ville. Det her, det er den mærkeligste strandtur, jeg nogensinde har været på. Hvem fanden går på en strandtur med 3 andre mennesker og bliver væk fra gruppen? Det er simpelthen for dumt, det her. Okay, ja, jeg vil gå. Det er jo en mustrol. Vil du, jeg ved det ikke. Sig farvel. Jeg finder på et eller andet rigtig sødt. Kan du ikke sige noget rigtig sødt for os alle sammen? Nå jo, jeg kommer nok lige om 2 minutter, skal du se. Ja, nu er jeg bliver nok højst sandsynligt smidt ud. Ja. Så, det er mine damer og herrer. Så siger Jeppe farvel. Jeppe, værsgo at rejse dig. Villaen venter. Det er godt lige ved at knække ind der, kan jeg. Man sidder tilbage med en klump i halsen da. Det er de 3 værste, der kunne have rådet ind i villaen. Jeg kender nærmest ikke dem, der er derinde, føler jeg ikke. Så nu skal vi ind og lave drama. Det kommer til at blive sjovt at se. Synes du også, X on the Beach er for fedt at sidde og se? Så er det godt, at der er 7 sæsoner af det. Klik lige her, og så kan du få lov til at se 3 sæsoner med mig. Det er jo drømmen!